Jeg kunne ikke svømme med den. Tag ham. Kom nu, Reiner. Lad os flække nu, Anders. Flæk ham. Reiner, hjælp mig for helvede. Lad du være med mig, så kick, din idiot. Hvad laver? Jamen, ved du hvad? Nej. Hvem mangler vi? Vi er alle sammen nu. Vi har alle sammen. Er vi Jeg er alle sgu sammen nu? derinde. Jeg er alle. Altså, i og med... Okay. Reiner? Altså, ja, det er vitterligt. Reiner, han er bare alene. Nej, kan vi ikke lave ikke et hold? Kan vi ikke lave ikke et hold? Jamen, det burde heller ikke være hold, det her. Jamen, der står vitterligt. Kan I ikke se, der står Last Stand Classic? Jeg tror bare, det er sådan her, det fungerer. Det var last stand. Det kan godt være. Kører vi så bare, eller hvad? Kører vi bare? Bare kør. Okay, let's go. Don't fall into the water and stay alive. Men nu hvis jeg har lyst, den dukker. Jeg kan slet ikke huske Vi kan godt hoppe ned sammen, hvis der er Nej, regn. jeg kan heller ikke huske. Nej, jeg spiller lige hurtigt den her tutorial-ting der. Okay, så kan man vælge herinde, eller hvad? Ja. Okay, så skal jeg lige finde katten. Jeg er katten. Virker min controller nu ikke? Jamen, Hvem der folk bliver ikke ordentligt. Så hej, det der. Sådan der. Den der. Jeg er ready, er vi ready, eller hvad? Er vi ready? Så se, hvad jeg også har. Let's go. Jeg er mega Ej, chef hvor du- herovre. Jamen, du er så chef, du er, bror, mand. Jamen, Nej, det er fint. Det var fordi, jeg ville Sådan være der. kosen i stedet. Hvad skal man så? Lad os nu lige komme i gang. fuck off. Hvad sker der? Og vi er i hold. Hallo! Oh my god, man. Jeg blev knocked the frag out. Gå nu væk! Kom, hvem er hegn? Det er NJ. Kom her, NJ. Kom her, NJ. Vi er bare alle sammen. The breakdance. For you what? I'm too fast for you, boy. Kom her, NJ, man. Lad mig løb. Kom her. Hvordan er det, man smider ting? Det kunne jeg ikke Godt, huske. hey, hvad er det for noget tag team, jeg er gang i der? Hallo? Prøv lige. Og så dons. Ud med dig. Nej, gutter. Ej, det er løgn. Jeg dør ikke af det der, vel? Nej! Jeg er ikke der! Nej, jeg kan ikke. Altså, er der Hvordan kommer jeg op? nogen herinde, der Hvordan kommer jeg op? Hvordan kan man ikke. Nej. Jeg kan ikke huske, hvordan man gør. Nå, Jo, det gør GG. du på- Hvad gør vi så nogle år, så er vi virkelig bare døde? Det er faktisk ikke helt i orden, det der. Jeg ved ikke, hvordan man helvede. samler noget op. Jeg aner Lad hegn ikke noget. være, lad hegn være. Han bider. Hvordan Okay. gør du det der, Donner? Jeg har jo controller. Ja, hvordan gør du det der, Don? Jeg vil gerne vide det. Jeg vil gerne vide det. Det er RT. Settings. Hallo? Controller. Ud med armen. Nej! I faldt i min skraldmand, sikkert Det er er det. sygt. Nej, kan Dons komme op? Jo, Dons, han kan godt komme op. Man kan hoppe jeg op har jo sådan. spillet Hvis man holder venstre klik inden, så holder det space. Man skal holde venstre Så er du klik bare ned og nunchucks. space for climbing. Du der trykker escape, så kan I se. Og der var sådan en syg enhjørning med Jamen, jeg styrer nunchucks, ham. der flækker en hej. Altså, vi ses. Og det er headbutting, det der. Jamen, så er du vundet, eller hvad? Dons. Ja, det tror jeg. Eller hvad? Eller nej, nu dør du også. Hvad sker der? Hej, du vandt. Han vandt. Nå, Men Sådan, det er hold, Dons. det er hold. Okay, det er hold, det er hold. RT. Det er jo Og så trykker du B. Kom her. Jeg har dodge. YouTuberen går efter mig. Hjælp! Jeg har dodge. Nej. Og der er en stejp Jeg ved den. ikke, hvordan er det? Du skal fuck. Hvordan slår jeg med den, dog? Prøv lige, er du egentlig ikke på mit hold? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg ved, Nej, hvordan mig slår og jeg jeg med er den? sammen. Hallo. Oliver. Hvad fjern jer, mand? Jeg kan ikke huske, hvordan man... NJ, kom her. Hey, min sort. Hey. Hallo, mand. Skal ikke sætte mig. Så river du mig bare i håret. Sådan der. Smadrer ham der, ja. Ej, prøv lige at slappe af med den pande der. Hvordan tager du ting op? Hvordan tager du ting op? Der væk, Jamen, boys. det er RT på for mig. Jeg har en controller. Men hvordan smider jeg det igen? Jeg drifter væk. Jeg ved ikke, hvordan jeg kommer tilbage. Okay, jeg brugte boomerangen der. Kom her. Slap af med den der. Du slapper af med den der, du gør. Jeg kan ikke ramme. Ja. Kom her. Hallo, jeg er en tossemand herovre. Hallo, mand. Hvem er tager rundt med en Hvordan? Jeg kan slikkepind? ikke samle den her. Jeg ved ikke, hvordan jeg slår med den. Jeg ved ikke. Jamen, jeg ved ikke. Hallo, gå nu væk. Shit, mand. Det er bumsinator. Hallo. Sådan, Don. Spis så god. Fisk, din idiot. Den rammer mig med en fisk. Altså, hvordan fanden skal man komme Æd fri for bananer. det der? Jamen, jeg ved Hvad er det der inde i hjørnet? Man skal Jamen, klare så, altså, vi er teams, men jeg er jo med Gunk, jeg er jo med dig. Nej, mig og Ingrid er sammen. Hvem er jeg så sammen med? Du er sammen Anders, du er med sammen Anders. med Anders. Nå, så er det derfor, vi aldrig vinder. Hallo, lad lige For satan, Dons. Nej, gå nu væk. Hallo? Shit, mand. Ej, Nej, okay. gå nu op. Hvordan kommer man op fra vandet? Op. Du kravler. Du er sådan en kravle. Du skal holde den der, du holder fast i, og så tryk på en eller anden... Indjo, han går og slår mig. Jeg kan komme sådan der.
Kom. Hvad med de bat derinde, jo? Ej, gå nu væk. Ej, du er syg i hovedet, du er. Ej, jeg har den her. NJ, nu går du af, NJ. Gå væk. Ja. Kom her. Du skal ikke ud der. Oh my god, hvem har skålet? Det er Don, der har fat i skålen, mand. Det er psykopat. Så kom Anders! Og det var rent, det der. Nej. Det så godt ud. Gå NJ. Hvad laver du? Nej! Jeg døde også. Kom her. Hvem var det, der sparkede mig ind til at blive? Læg jer ned, mand. Læg jer ned. Jeg kom bare med en skovl og slog dig af helvede. Please. Nej. Vi kan snakke om det. Okay. Au, Dons. Hallo, Dons. Hvordan kan du... Hallo, please. Jeg ved ikke, hvordan jeg kaster dig. Du er så klam, du er. Hvordan kaster I de der bomber? Når du er død, så skal du bare trykke på en af de tre ting, du vil kaste, og så bare trykke på banen. Du fyrer bare rundt med den skovl der, du gør. Sådan. Jeg gad godt at vide, hvordan man kaster. Hvad sker der? Hvorfor smider jeg så meget lort over det hele? Jamen, hvordan kommer man fri på den is, der jeg bliver ved med at knække den? Damn, I vandt. Jamen, Det I skulle sådan da ikke være, når jeg er Tre en af runder mand på mit hold, altså. God damn. Anders, vi skal lige logge ind nu. Nå, never mind. Ja, det var sidste runde. Kan du så ikke lade mig? Ken! Okay, det Hej, velkommen til den her video. Tak fordi I ser med. Ja. Det er fandme i Jeg tænkte nok, orden. man kunne bevæge sig i det. Hej og velkommen til den her video. Hvordan er det, man thrower Torste? Torste X. Tag lige en bane. Du skal lige se, om du kan få Kan vi fjernet ikke vælge noget teams. andet end det her med? Okay, Er der ikke noget andet end det hvis her jeg gør med sådan her, egentlig? hvis jeg nu så bliver jeg nødt til at exit lobby. Jeg kan Men ikke ændre det hvorfor her. kom det lige Dodge Player 2? Så hvis det er Jo, creator, du kan, jamen, jo, du kan settings maps her. Jeg har styr på det nu. Okay, kan du så ikke invite så? Jo. Godt. Og vi er her alle sammen, eller hvad? Ja, Dons på sit eget hold. Ja, det er fint nok, det kan jeg godt. Godt. Og nu har jeg gjort sådan så, at der er random maps, så den kører bare fuld skrald. Ja. Velkommen til, mine damer her, til Party Animals. Ja, ærligt. Prøv at spille det. Det lyder sådan rigtigt sådan en showhost eller sådan noget. Det er det jo. Og mine damer her, Oliver velkommen til Party Tømmen! Oliver Animals med Tømmen, han elsker Kogerklubben, børn. mine damer her. Træner. What the Sigma? What the Sigma skibbity sig. Oliver til mænd. Breaking news, Oliver til mænd. GG. Der er sat random teams på, mine damer her. Nej, jeg skal ikke være god som den. Regner, kan du lige minut om min outfit? Jeg er katten igen, Gunnar. Ja, jeg Er du er sådan en sovjetunionsk ind? Jeg var ikke klar. Den der er badekåb på. Bathing coat. Okay, så kan vi se, hvem der er på hold med hvem? Jamen, du har rødt. Ved du hvad vi skal? Og så de andre med rødt navn skal Kom du her, så Don. ikke slå på. Kom her. Hvorfor skal du ikke? Nej! Den sapper mig. Hvordan? Kom her. Kom ud, Smart, mand. Holy shit. Kom så, Anders! Nej, Donner! Nej, jeg røg ud. Fuck, det er lortet. Hvad sker der? Hvad sker der? Ja, så kom. Shit, hvad sker der? Tam. Nej, please. Karate, Pas, du skal være mand. den eneste. Ej, du slog mig ud, mand. Ja, for Anders ud. Anders, hvad vil du? Skal du fronte, eller hvad? Kom her. Ej! Hold da kæft, mand. Shit! Mig og Anders, vi blev bare lige skudt af helvede til. Nej, bombe! Bomber klar! Jeg kan ikke gøre noget! Bombe klar! Ja, okay, vi ses. Nå. Det er Nora, der er tilbage. Det er flot, Nora. Tak. Må jeg gerne lige have lov at spawn først, inden vi gør noget her? Okay, nej, det måtte jeg ikke. Reiner, hvad tror du, det her er? Det er no mercy. Nej, du slog mig. Fuck, Oliver, du slog mig ud, mand. Nej. Fuck, man! Sorry. Lad os lige vente her. Hallo. Der ligger en Okay, jeg skal væk herfra. Væk. Der kommer en bølge nu. Ui. Nej, hvad Ja, laver ud med dig, ud med dig. Ud med dig, Oliver, vi er sammen, bombsinator. for fanden, Oliver. Nej, vi er sgu da ikke. Jeg er sgu da Vi er mod sammen lige dig. nu. Oliver, vi er sammen. Hvad mener Oliver, vi er sammen. Hvad mener du, mand? Anders, det er bag, mand. Nej. Oliver. Dude, Du er blå. jeg spændte lige ben det på ved mig jeg selv der. godt, men Oliver slog mig ned. Må Oliver heller ikke... Jeg er jo mod Hedder dig. Anders også Sharrow Jeg er jo Asser? mod dig. Jamen, hvorfor fanden hedder hedder Oliver jeg heller ikke. Sharrow Asser, eller hvad Det gør jeg heller ikke. Asser? Jo, du gør, du bare hedder ikke han er læst. helt Den dumt, hedder Asser. Shred Bro. Jeg hedder Gå nu væk, Noah.
Hallo, slap af. Ud med ham der Harald stenbukkemanden der, altså. Kom så, Dons. Kom så. Hallo, du sprogtaber. Tag kanin ud med ham, ud med ham. Nej, Dons, Kom her. Anders! Plukker alle sammen, mand. Nej, please, Dons. Please, lad os snakke om det, Dons. Hvordan slipper den her igen? Jeg vil gerne af med den. Torser den, vel? Jeg kan ikke finde ud af. Efter ham der, tag Gunk! Kom nu, hvorfor kan jeg ikke tage fat? Hvad sker der? Hvorfor er min mand limp? Hvorfor virker min arm ikke? Wow! Kom nu, Don, og smadrer ham nu, Dons! Gunk, han render bare rundt og skyder op i luften. Nej! Okay, kom nu, please. Det er dig mod Nora, please. Bæver, svøm. Eller odder. Odder, kom nu, du kan godt svømme. Gunk, please. Nej, Gunk, nej. Dude, det er umuligt at komme op på det vand der igen. Odder, Der var den lidt mere venlig mod dig. Ja, det var den godt. Sikkerhed, jeg vil gerne sikkerhed. Okay, slap lige af. Jeg var ikke klar. Det er unfair, det der. Jeg var ikke klar på det der. Sådan der. Bombe! Okay. Vi ses på grillen, Anders. Vi ses på grillen. Net går du med din idiot. Ud med Nora. Vi skal have Nora. Nej. Please. Åh, mand. Hvad laver du en jod? Kom nu ind, Jod. Gunk. Sorry. Please, gutter. Det er 3 mod 1. Kom nu. I skal have ham ned. Det er Dons, dumme svin. Vi kan ikke tabe til en mand. Det kan vi simpelthen ikke. Jeg er headbutter. Ja, lige præcis. Ud med ham. Ja, hvem er den, der smed? Ej, Gunk. Dons, kuk nu, Dons. Banan. Han smider bare med den. Nej. Dons, kom så, Dons, smadrer ham, Dons. Jeg elsker bare den der bue, der I render rundt med. Der er ikke nogen, der rammer noget. Nej, jeg ved der. Enjo, han ligner... Nej, hallo! Reiner, Enjo, han ligner bare en, der er mega stiv, når han render rundt og bruger den der... Ud med dig, Anders. Kom her. Ej, det kan jeg ikke så godt lide der. Det kan jeg ikke så godt lide. Væk med dig! Nej, så kan du ikke slå mig ud! Sådan der. Jeg tog Enjød med ud. Sådan der. Jeg er stærk. Kom ud med ham. Ud med Nora. Tag ham, please. Reiner, smæk ham. Hele mit team er bare dødt, altså. Nå, vi vandt. Nice. Jamen, bro. Nu er... For mig bananskræl i ansigtet, mand. Den godt skutter mig med den banan. Hvad mener du, mand? Jeg ved ikke, om man kan få rundt om. Velkommen til videoen i dag, skal vi snakke om... Husk at unsubscribe og ikke dislike. Katten er også blevet slået ud. Det var lidt fedt. Anders, han lugter mig bare. De der fucking øjne. Det er sgu da Psyduck, jeg tænker på. Ja. Det sagde vi da også for lang tid siden. Det har vi sgu da sagt, mand. Sorry, jeg har ikke hørt det. Slap nu af, mand. Hvad er det her for noget lort? Stay behind the wind. Upcoming wind tunnel. Det lyder ikke godt. Nå, nu er det random hold. Var det også før? Hvad er det her? Jeg ved ikke, hvad er det, jeg gør? Hej, Enjo. Kom her. Skal vi have dem alle sammen op? Hvorfor du mig, Dons? Skal vi have dem alle sammen Jamen, op? jeg fatter ikke det der. Jeg røg. Bro, I gør... Jeg synes Hvorfor slår I mig? Nå, jeg er ikke rydden her, det er rigtigt. I kan ikke tage mig op. Anders! Hej. Skal vi ligge og kysse her, eller hvad? Prøv lige frem. Prøv lige, jeg ved ikke, hvad det der er. Gunk, du får... Nej, Gunk, du får bag med den her. Nej. Så kom. Nej, hallo, mand. Nej, vi skal bruge den her. Det er det, man skal bruge den til. Ja, det er godt, Reiner. Og så, nu skal vi komme her. Nej, ikke bomben. Nej, gutter. Nej, vi er døde. Jeg er død. Vi skal væk. Nej. Det er det, man skal bruge den Det til. virkede. Nej, vi ses, NJ. Let's go, mand. Oj. Jeg elsker bomberne, de er fucking grinerne. Hallo, Reiner! Nu shit, vi ses. Hallo, mand. Okay, never mind. Nå. Ja, det var dumt, var Oliver. Jamen, altså, hvad kan man sige? Det er et eye for eye. Det var fint nok. Jeg offrede mig selv, for vi kunne vinde. Hallo, ikke der. Det er skridtet, Anders. Det er skridtet. Lige præcis. Oh my god. No way. Nej. Anders, pas på bomben. Hvorfor skal du slå mig ud, Anders? Nej, Enjød. Jeg står bare og smækker regner. Nej, Dans! Du skal jo lige have sådan her.
dig, mand. Fisk i hovedet. Jamen, så fuck dig, mand. Kom her. Så. Okay. Ej, det er weird, når du også har taget katten, Enjad. Jeg ved ikke, hvorfor... Jamen, Ja, hvad laver du? Nej, kom nu. Anja, du skal cook. Anja, du skal cook. Enjad, vi er venner. Ja. Oh my god. Ja. Okay, ved du hvad, det er faktisk respekt. Det er faktisk respekt. Kaster lige bombe på ham. Kan man kaste bom? What? Når det er noget, vi selv kan gøre. What the? Ja. Det var jeg slet ikke klar over, man kunne. Forstår du ingenting, mand? Jeg troede bare, man kunne spectate. Nej, håndtaget brækket af. Hvad mener du så? Nej, Let's go. hvad mener I? Vi var sidst. Håndtagene kan brække af de der svin. Jeg laver noget sejt. Ej, ikke skyde, hallo! Fuck mig! Shit, man! Kom her, Gung. Kom her. Jeg skal ikke... Tag ham. Tag ham, Reiner. Tag ham for helvede. Tag ham. Ja, lige præcis. Jeg skal bruge hjælp her, Gung. Jeg skal bruge hjælp her. Nej! Det bliver klemt op imellem os. Nej, jeg holdt. Nej! Oliver! Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg gjorde. Du tog mig med i faldet! Kom op. Ja, det var altså ikke meningen. Nej, der er stadig en liv, mand. Der er to. Jeg har lagt en fisk til en af jer, der kan bruge. Kaster bare ned. Bare kom lidt tættere, mand. Okay. Man rammer med en banan. Bombe! Nå. Okay, der går virkelig lang tid før den springer. Det var mig. Nej, hallo. Ragnar. Men kaster du? Han bliver bare kastet med lort. Jeg er så god med den banan der. Nå, Gung, hvad gør du nu? Gung, du skal holde fast. Hold fast, Gung, please. Kom her, Reiner. Du vil da holde sammen. Nej. Jeg kan ikke lade Ragnar slår være. bare ud, mand. Stejp han. Okay, strategien, det er altså bare lige at få den her op til at starte med. Det siger jeg bare lige. Bedste strategi nogensinde. Igen, jo. Ja, vi ses. What the Shit, man. Mike Tyson. Jeg er allerede død. Gå lige væk med den der. Au. Kom her, Kom her, Hvem Anders. slog mig ud? Enjad. Ej, lad ikke slå mig ud. Hallo, nej, please. Vi snakker om det, Nå. Jamen. The tables have turned. Kom nu. Hallo, hjælp. Nå, Preben, Han er dons, hernede. mand. Nej. det er jo, ja. La la la. Er det ikke vildt? Hvem er det, vi mangler? Altså, hvem? Men Enjad, han løber. Nå, Enjad, han står bare dernede. Grunden. Hvad, Enjad, jeg tror sgu, du dør nu, Men Marker. jeg slip på ting. Dons. Jeg ved det ikke. Jeg ved bare, jeg står i to bomber nu. Bomberklæder, remoulade. Nå. Ej. Men jo, du er god til det at spille. Nej. Man, han står virkelig bare og holder fast. Nej, hvis vi vinder den her, ikke? Det gør vi! Ej. Jeg glemte lige Enjad, han ikke var på mit hold. Never mind. Jeg kan godt lide at stå og hæppet på Enjad, men han var ikke på mit hold. Det er fordi, jeg er den samme kat som dig. Det er Ja, derfor. så lad lige være med det. Kom så. Altså, har du hørt om Jesus Kristus? Så der er snuske. Jeg vil ikke være en kat. Jeg vil ikke være den samme som Oliver. Jeg vil gerne være Stay on the bridge. Jamen, jeg vil nok lige være... Altså, jeg er jo Garfield, jo. Altså, jeg er jo Harald. Ja, men jeg kan jo ikke få lov til at vælge karakter indtil videre. Nej, men det er ikke endnu. Vi skal være helt færdige med gamet, jo. Vi har sat den til at bare give den gas. Der er lort. Efter blå her, vi skal efter blå her. Hallo, lad nu være med at holde fat i mig, Enjad. Altså, det kan godt være, at du er på mit hold, ikke? Men nu får du fat til noget. Og væk, Anders. Ja, vi ses. Ej, hallo. Kom her. Nej, hvad er det? Nu kommer der en kanin ud af det blå, mand. Hvad vil du, Dons? Fjern dig. Kom. Nej. Var det tykke dyr, mand? Det gør du ikke ved Reiner, det der. Det kan jeg godt sige dig, Anders. Okay, never mind. Han lavede lige en double whammy. Nej. Hvorfor er der lort over det hele? De knækker det. Nej, men jeg har fået lort i ansigtet. Hvad sker der? Ej. Hvad sker der? Jeg kan ikke se noget, gutter. Nej! Bomber mig. Gutter, jeg kan ikke se noget. Hvad laver jeg? Kom nu, Oliver. Vi skal flex stunts. Tag ham. Jeg tager højre, du tager venstre. Kom nu, nej. Hvordan? Nej. Nå. Det er godt der. Nej, min den røg bare ud over. Nej. Så ser jeg, hvad man kan.
Kom nu, Noah. Nej! Please, Noah. Please. Hvordan tog du mig op? Hvordan gjorde du det? Hvordan gjorde du det der? Let's go, Hvordan gjorde du det der? Det har du også gjort, Noah, vil jeg lige hilse at sige. Nej, jeg har. Jeg skubber Jo, bare folk ud. Jeg hopper du har bare taget rundt. mig op i. Hvordan gør man det der? Jeg Hallo? ved ikke. Hvad mener du? Hold slå-knappen. Få fat i Gunk, han tager altid den der. Okay. Jeg er på keyboard, mand. Nej, Altså. slå. Ja, Anders, what the fuck? Farvel. Jamen, hvad sker der, mand? Jeg bliver bare... Lad nu være med at stå og skud. Der er skud nu. Nej! Gutter! Slå en tarm. Jeg er sej. Men det er ikke GG. Nej! Anders. Gider du lige at få den der dinosaur i mit hoved? Det er mig, Anders! Au, Anders! Jeg redder Reiner dig. sig hjælp Nej, mig, Anders, taber. hvorfor Åh, slår ja. I ud? Vi er sammen. Nej, han slår mig i hovedet. Hjælp. Nej. Kom nu. Ja, jeg glid i bananen, mand. Nej. Glid i bananen. Heller ikke der, mand. Så tag mig op, mand. Så tag mig op. Nej. Det er en epic kamp. Ej, der er bananskralder hele pivetøjet. Oh my god, Gunk, hvad lavede du der? Gunk. Det er så sygt ud. Hjælp mig, Reiner. Ej, hvor så er det sejt ud. Så er det sejt ud. Reiner. Du flyver så højt, mand. Hold med mig, Noah. Nej. Ja. For satan. Oh my god. Reiner, han er den bedste. Gunk, hvad Jeg skete der fløj lige for bare, dig? mand. Du fløj bare. Snublede du i en bananskrald, eller hvad? Nej, hvorfor? Hvad skal jeg få nu? Nej. Jeg kan jo ikke se det. Hvad er det, jeg holder fat i? Nej. Hvad? Okay, Gunk. Jeg er bare fedt, Okay. at holde fast. Jeg fik dig nu. Det var eddermame med en hurtig runde der. Jeg lader bare dropkick på NJ. Ja, det må man fandme sige ja til. Nej! Kom, stop! Shit, det er så sygt ud. Hvordan gør du det der? Hopper du bare? Hvad? Kom, hjælp! Kom! Jeg hjælper! Ud med Gunk. Ud med Gunk. What? Ej, jeg gider ikke være med Må du mere. være done. Altså, Hvordan kommer jeg ud herfra? Jeg fik lige en bombe i løgene. Så. Gunk. Okay. Jeg lever. He's back. Så, nu kommer der sgu bumgutter. Nej. Ej, Gunk, du er bare en menace med de der guns der. my God. Det var ind på vores hold. Let's go. Min bump, den flækkede lige ind i min egen teammate. Så Gå nu Kom nu, væk, Reiner. mand. Reiner, giv dem nu. Reiner, please, det er op til dig. Kom nu. I kan ligge og kramme lidt der, ja. Han stod Hvordan mig. smider den her? Kom nu, Reiner. X. Kom nu, Reiner. Der sker ikke noget, der tror jeg ikke. Jo, du skyder noget jo. Jo, det virker. Du skyder noget lige Ja. nu. Jeg skal sådan holde den inde. Jamen, jeg vil gerne af med den jo. Nå. Hvorfor vil du gerne af med den? Fordi jeg vil gerne være Altså, er slå det på ikke G? folk, Er det kaste ikke G folk ud for over. drop? Altså, er det ikke bare G for Nej, drop? det er E-mode. Så det er I, tror jeg. Skal lige se her, Gunk, eller hvad? Gunk, det er... Ja, hallo, mand. Det er F. Det er F. Gunk, det er F. Nå ja, selvfølgelig. F som en drop. Ej. Flyt dig. Jeg skal lige lave en intro. Jamen, Lad mig jeg lige er danse med dig løven. her. Ses. Det lige var du ved at være WWE takedown på Dons. Jeg står bare over i hjørnet med dig der. Du er i gang med at lave The Haymaker, altså. Jeg er bare løbet væk. Ja, det kan man godt se. Altså, Sharks. Must you Jaws. shout for sharks? Jaws. nej. Let's go. Mekaniske hajer. Okay. Det ved du hvad, det er lidt klamt det der faktisk. Jeg hader hajer. Nu skal du seriøst, altså hvad er dit problem, kan man Anders? fandme. Hvorfor? Okay, jamen, hvad er dit problem? Lad nu være. Hvorfor skal det være sådan? Hvorfor er der så mange røde? Nej, stop med det der. Stop dig Hvad med. er det der her? Jeg kan ikke få lov at samle den op. Swag. Giv mig den nu. Det er så dumt, det her. Harald, altså. Du skal blive ægte. Gå nu væk. Hvem er der en nunchucks? Er det dig, NJ, dit svin? Jeg giver klip. Hold hvor du mig det der. Hvorfor kan jeg ikke samle den der f***ing crossbow op? Det kunne du nu. Ej, hvad er det Shit, mand. Læg dig. Jeg kan ikke tage fat i dig. Ej, Reiner, det var Eller vildt, det der. snak om, vi er begge to katte, okay? Okay. Nej, det mener du ikke. Ej, slip mig. Nej. Kom nu Nå. op, Anders. Anders, kom nu op, Anders. Jamen, Jeg kan ikke finde ud af kast. jeg kan ikke finde ud af, hvordan kommer man op?
Altså, når man så hænger fast på, hvad gør man så? Gør bare sådan der. Der er bomber i. Det er bare, der skal bare bombe over det hele, mand. Er du sindssyg? Hvad er det her? Hvad er det her? Den er god, den der. Den er god, den der. Kom så, Den kom så, er kom så, god, den der. Ja. Ja! Vågn nu, Dons. Vågn nu op, Dons. Vågn nu op, Dons. Men det... Jeg bliver lige... Hej. Hvem kaster en fest på mig? Nogle gange så glemmer jeg, hvilket hold jeg er på, og så sidder jeg og hæpper på, at mit eget hold dør. Kom her, der ser jo kvak. Vi ses. Holy. Hey. Jeg kan ikke finde ud af at skyde. Noah, så lad os snakke om det. Du skal bare slå med den. Læg dig. Der er ikke noget at snakke om her. Altså, Oliver, der er intet at snakke om. Ej, nej. Ej, lad nu være. Kom nu. Nej. Ej, de der hajer der. Kom nu. Okay. Det er vigtigt. Nej. Så. Hvordan slår I? Skal man bare pikke? Du har samlet den op, jo. Jeg ved ikke, hvordan man samler den op. Jeg aner Hvordan det. samler man op? Skal man holde... Højre og venstre klik. Og så når jeg har den, så... Dræb Dons, kom nu. NJ. Så du højre klik for at samle op, og så hold venstre klik? Nej. Venstre klik og højre klik for at samle op. Hold den inde, til du har samlet det op. Ah, Og så når okay. du har det deroppe, så kan du slippe det igen. NJ. Okay. Det fattede jeg slet ikke. Ja! Nej, Godt spillet. Nå, gunk. den kom lige 2 min nums der. Hjælp! Ja, okay. Ej, den er også svær. Den er. Så kommer der sådan en kæmpe rulle ned. Han har aldrig overlevet det der. Shit, mand. Okay, men det må jeg lige prøve så. Det kan jeg godt lide. Kom nu. Hvad gør den der flaske der? Hvad gør den der flaske, Gung? Ja, jeg tager den nu igen. Det er godt, at jeg smider ham dernede der. Du skal sørge for, at han bliver dernede. Kom her. Jeg ved ikke, hvad den gjorde, men jeg føler mig ikke stærkere. Hvem skal have? Skal du have? Kom her. Så kom her, mand. Kom her, hvad skal du have? Mand? Så kom her. Kom her. Første teammate på jorden. Hvad skal Hvad? Jeg kan slet ikke styre det lort her. Undskyld, hvordan får jeg ud i vandet? Redningen, Gung. Nej, hvad? Okay. Og så hvor hurtigt jeg er, det. Det skulle da ikke mig. Hvad mener du? Skal du ikke slå mig ned? Kom her, Anders. Kom her. Nej, der var en ting. Jeg har taget mig op sådan med den der, mand. Hvad sker der? Oliver, se. Det er en sugekop, jeg har i røven på. Jeg er simpelthen skudt af en eller anden. Oh my god, mand. Kunne du være helt i gang i? Der er bombe. Det er vist 18 plus, det der. Okay, Anders. Okay, lad være med at suge min nak på den måde der. Den der fucking sugekop dræbte mig, mand. Jeg kunne ikke svømme med den. Tag ham. Kom nu, Reiner. Lad os flække nu, Anders. Flæk ham. Reiner, hjælp mig for helvede. Lad du være med mig så kig, din idiot. Hvad laver? Jamen, ved du hvad? Nej. Nej, ved Det er godt. Shit, du fløj. Hvorfor står du også bare og kigger, mand? Hvordan Det er sjovt, det der. Det er 4 mod 3, vi er ved at tabe, altså. Det kan blive dårligt. Hallo, det er unfair. Stop nu med at slå mig. Lige i maven, du. Ej, men altså, nu Anders... Det er snyd, min controller. Okay, Anders, slap nu af. Anders, lad os snakke om det, helt ærligt. Jeg skal ikke komme der med. Det er mig! Men så skal jeg i gang om. Står der bare sådan en syg and og kigger på at blive spist af en haj. Det er ligesom ham der fra den der rottefilm der. Hvad hedder den nu? Ratatouille? Nej, den der flush. Skyllet Den har skyllet ud. Ham der også gerne vil fryse de der andre rotter til is. Nå, ja. Hvordan kaster man folk? Skyllet væk. Er det den Dons, der har fået sig is? Get clapped in you... Hvordan kaster I folk så langt? Du skal ikke dræbe mig. Jeg tror, hvis man sådan snor rundt om sig selv, så kaster man længere. Det er i hvert fald det, jeg prøver på. Nej, okay, min controller gider ikke lige nu. Hallo. Anders. Det udnytter jeg endda. Ja, så no mercy. Nå, gutter, det er ikke... Du skal lige tørre. Smad render. Kom så, render. Kom nu, Don. For satan, Dons, din... Tam. Lad være. Nu hvorfor nakker du din egen teammate? Hej! Væk med dig. Gå nu væk med den der fisk.
Hallo, slap nu af. NJ. Okay. Hallo. Kom nu. Nej. Kom så, Reiner. Jeg er ham. Bumsinator. Noah bare løber over til bumpen. Ses. Okay. Jeg skovlede lige. Den der kølle er fucking syg. Jeg lever. Kom så, Reiner. Hvad mener du? Yes, vi Constant vinder. står Easy. bare camper deroppe, mand. Hvad skulle der over? Damn. De der hajer der, de er bare hurtige, når man først er nede i vandet, Det de er er. deep and crazy. Altså. Tak fordi du så med den her video. Vi ses aldrig igen. Velkommen til YouTube-videoen. Smid et like og subscribe, hvis du synes, Nora han lugter. Lugter. For det ser som right hook, jeg er på vej med der. Winter is coming. Ja, okay. Hvor mange spiller vi skal være tæt på. Det ved jeg ikke. Nora har bare sagt så uendeligt. Vi spiller vel bare til, vi ikke gider spille mere. Altså. Okay. Jeg vil gerne skifte karakter for helvede. Det kommer du ikke til. Hej. Jeg smadrer dig. Kan du fatte det, eller hvad? Det kommer du bare ikke til. Oj, der er skyldbeduse. Vi er sammen, Jon. Nå, Reiner, kom her. Enjo, vi er sammen. Og jeg har fået mit våben. Okay, Reiner, han er ham. Hvad sker der? Enjo, vi er sammen. Altså, Er du sindssyg, mand? skal du kigge sig, eller hvad? Reiner, ja, du tror bare, du er så sej, Reiner. Kom her. Tag ham, Anders. Jeg er lige præcis ude med ham. Hvordan dræber man folk på den her map? De skal ud i... hvis man kommer væk fra ilden, så bliver man til is. Enjo, du er dig. Du skal væk. Nej, det er Oliver. Okay. No way. Nå, Ja, tag ham. kom så her, Reiner. Kom så her, Reiner, hva'? Kom her. Jamen, jeg skal lige herover. Okay. Gælder det ikke som våben, det her, eller hvad? Så er man her. Jamen, hvad sker der? Hvorfor dør jeg her? Hvad? Er det fordi ilden var ved at gå ud, eller Der hvad? er jo ikke tændt mere, mand. Jamen, for fanden da, mand. Du er ikke Det så tændt jeg mere. sgu da ikke. Ja. Og du er grim. Ja, Grimmersen. Hallo. Nå, det skal være snestorm, tror jeg. Velkommen. skal jeg bare være Ja, tag på den. Okay, Kan vi det er faktisk sygt det der. Oliver, Hvad så? kan vi redde dig igen? Eller er du bare død? Nej, jeg er vildt lidt. Jeg er død. Ah. Eller det ved jeg da ikke. Hvad? Er jeg det? Jeg ligger frossen derinde. Det Jeg har ligner lagt dig da. i ilden i hvert fald. Ja, Så du okay. kunne blive varm. Har du gjort det? Ja, du ligger i ilden lige nu. What? Kan du ikke se dig her? Nå, på den måde. Jamen, jeg tror sgu, jeg er død, hvor man... Det kan jeg aldrig sige. Du ser i hvert fald ikke så godt ud. Hvorfor er det Jeg gider ikke være der med. Det er der mange granater. Hvad mener du? Nej. Så kom så. NJ mod Gunk. Nå. Ja, NJ, det er ikke så godt. Nu dør du. Nå. Tillykke, Gunk. Jeg fik jeg ikke Dons ud. Dons, du snakker ikke. Du har nok muted din mikrofon. Kom her, Reiner. Oliver, gå nu væk. Hvorfor er det altid mig, Oliver? Nej, NJ, gå væk. Oliver. Au! Du er på dig! Død på det! Nej, ikke helt. Okay. Oliver, gå nu væk. Holy shit. Kom nu ud med ham. Hvad? Ud med ham. Kom så, Anders. Tag ham. Flæk ham. bro. Kom så. Nej. Nej. Nu, mand. Gunk. Slapper du af med den der? Det er psykopat. mand. Så ud med Anders. Gå nu væk. Nej, ups. Nej. Du er dum. Nej, Nemesis. Ej, Nora, det er det dårligste play, jeg har set længe. Ups. Reiner. Lad nu være. Nej, lad nu være. Kom her. Kom og kys mig, Reiner. Kys mig. Du vil gerne. Jeg må kysse vil mig ikke lidt. kysse nogen af jer. Kom og kys mig lidt. Reiner, vil du ikke have en bombe her? Prøv at se. Den er til dig. Ej, hvor dejligt. Nej. Oliver, du har den. I trust. Hallo. Kom, Reiner, kom. Nå, jeg har den ikke. Jeg har ikke noget. Hvad var? Jeg er død. Hvorfor er det kun mine venner, jeg kan slå sådan der helvede til? Og hvorfor er det ikke... Kom her. Jeg rammer slet ikke. Nej, så røg du ned i hullet, ligesom jeg gjorde inden. Nå. Det var mig, der kastede den. Hvorfor er der gået ild i dig, mand? Hallo, mand. Hvorfor er der ild i dig, Gunk? Nora, du skal til at Fordi gøre jeg noget. spiste den der mad der. Det er skrald. Jeg kan ikke slå den. Jeg er lort til at spille her. I virker til, at jeg som har spillet det her meget mere end mig, altså. Jamen, jeg har stadig og secretly spillet det i 100 år sådan. Hvordan? Jeg forstår ikke, hvordan jeg tager ting op og bruger dem. Så slår du mig på den der bag ryggen, altså. Oliver. Okay, Vi ses på kill, Reiner. Jeg bliver gangbanget. Lad mig komme ind. Kom nu. Nej, jamen, du fryser så let til is. Okay.
Jeg sover lige herovre. Nej. Prøv lige at æde den der. Nej, jeg Oh my god, der er mange bomber lige nu. Ja. Ej, det tager så lang tid for dem at recharge de bomber der. Jeg kan ikke tage ham her med. Nej, det kan jeg ikke. Ja, Anders han er sgu død. Er der ikke Anders den han bombe ligger her? helt frossen der. Der er Jeg har sgu en ikke meget kniv. liv i ham. Jeg har en kniv. Åh nej. Kom nu. Ja, det er godt. Okay, NJ han fik bare 2 bomber kastet for fødderne altså. Ej. Det var dig. Fuck. Altså, hvordan kan NJ først med så hårdt med? På NJ, han har bare styr på det lort der, mand. Så man ikke har styr på den nade der. Nej. Kom. Nej. Du nu din dumme kat, mand. Det kan ikke passe, det skal være... Lille. Ryd sneen. Kom så. Bang! Oh my Det var godt god. kastet. Shit, mand. I'm still alive, motherfucker. Gunk, du skal jo ligesom ramme ham. Jeg prøver, mand. Kom så. Ja, han dør der, han dør. Kom så. Nej, jeg gør ikke. Hvordan dør han ikke? Ej. Der døde han. Altså, det er sygt nok, NJ, at du stadigvæk holder så lang tid, mand. Selv ud. Jeg offrer mig selv for den win her. Jeg offrer mig selv. Jeg står bare lige og emoter. Let's go. Oh my god. A worthy sacrifice. Det er god, mand. Kom, mand. Så kom, mand. Hvad vil du? Kom her, mand, så jeg kan give dig en års. Jeg kan finde til stads med, mand. Kom her, mand. Jeg er god til det spil her, hva'? Kom her, mand. Sådan der, mand. Fuck, det er godt. Det regner mor, hørte I det? Okay. Hold til din kæft. Der er fly swatter. Hvad er det? Hvad er det her? Hvad det Hvad sker her? der nu? Hvad er det her? Jeg forstår, han er What? Hvem nej! Nej! Hvem tror du det er? Come on. Slap dog af, Noah. Okay, jeg er død. Kom lige stop med den der stødpistol. Nej! Mit hoved! Hjælp! Jeg kan vildt ikke komme op. Hvordan kommer jeg op her? Nej, hvad sker der? Ja, Dons, du bliver bare dernede, det er fint. Jeg sagde, du bliver dernede, mand! Jeg vidste ikke, hvordan man svømmede. Man skulle bare svømme. Gutter, hvordan kommer jeg op her? Døde du af det? Ja. Kan vi ikke lige dræbe Oliver? Oliver, du skal holde ved, og så holde mellemrum inden. Sådan der. Okay. Jeg kaster bare en lort ned på. Nej, okay. Noah, nej! Men vi vinder alligevel, altså. Jeg holder med her, vi ses. Kom nu. Du kan ikke komme op her, mand. Gå væk. Oliver, prøv nu! Og der er en hat her. Nej, Oliver! Pas på. Kun er væk, din ko, mand. Nej! Ja, jeg er død, er jeg ikke? Kom nu, Oliver, kravl op. Kom nu! Hvorfor er det Oliver, der er død endnu? Kom nu op. Hvorfor har jeg kun en? Hvorfor står jeg? Det lyder lige, når jeg står og spiller den af. Kom nu op. I am the captain now. Ej, gå lige væk. Gå væk. Au. Du ligger et godt sted, I am the captain now. Okay. Jeg sidder fast. Nej! Nej, Okay, jeg kan det godt lide den det der. her map. I am the captain. Oh my god. Hjælp! Jeg blev bare slyngt af helvede til den der. Ej, jamen, det Jeg er kan gemt godt den lide det der. her map. Det her map, det er faktisk sådan. Mand. Ses på grillen, Reiner. Ej, det var dumt. Du skal altid have fat i der først. Du prøver du ride på den som en gust, eller hvad nu er. Ej. Anders, hvis du... Reiner, det var så nok friendly fire, det der. Shit, du flækkede ham. Hvad mener du? Hvorfor kan jeg ikke tage den her? Jeg må lige tage... Ej, Vi ses på grillen. Guess what, motherfucker? Ja, lad være. Jeg lever endnu. Nej! regner. Rul nu. Wow! Nej! Dumme lortkat, mand. Tag den regner, og så bare giv Oliver los. Au. Nej, hvad der? Hvad sker der? Hvad sker der? Nå, tag med den. Smid ned den. Gutter. Kom så. Nej! Kom nu.
Please, please, please. Hvorfor ikke her? Nej, men jeg kan ikke nå at tage fat om da jeg altså. Indjøret derop, kom så. Smid nu fisk efter indjøret, mand. Nej, hallo, Gunk. Jeg kan ikke give slip. Nå, hvornår jeg venter bare til at få en bombe. Der er nogen, der skal bombes, det kan jeg godt mærke. Prøv lige, gå lige væk. Er det sådan en Titanic-scene, det her, eller hvad, gutter? Ja, sådan der, mand. Så kører vi. Hej, Gunk. Åh, nej. Hvad skal jeg gøre med den bombe, der regner, hva'? Hvad? Hej, Nå, Gunk. har vi. Så slapper lige af, ja. Nej! Okay, den røg godt nok meget over. Jeg vil herop igen. Den midter. Ej, satans. Jeg blev en snipet der. Jeg må nu komme herop. Døde du ikke, Gunk? Au! Jeg døde også. Nå, okay. Ikke mig. Kom der til. Og hvad til episode? Jeg elsker bare, det er bare friendly fire hver gang. Jeg er op. Oh my god, mand. Indjøret, du holder fast i mig. Hallo, hvad er dit problem, bare? Ja, Tryk. Du skal hjælpe mig, gutter, så skal hjælpe mig. Nej, Oliver! Hvad er din idé? Nej, med det der! Ja, nej! det var ikke... Hallo, det er ikke med vilje, det lover jeg. Liv! Du reddede hans liv! Dum, Oliver! Hvordan kravler man op, når man har fat i noget? Stop det der. Holder spacing, tror jeg. Vi skal på eventyr nu. Nej, vi skal ikke. Vi skal på eventyr nu. Jeg skal have den mere. Kom nu. Vi skal på eventyr nu. Nej, vi skal ikke. Nej, vi skal ikke. Vi skal ikke på noget eventyr. Hvor er du på vej hen? Oh my god. Hvorfor sidder jeg stadig fast på gå væk. der? Gå væk. Kom nu. Oh my god. Det var tæt på, at jeg døde der. Er du sindssyg, mand? I am the captain now. Er der nogle gode emotes? Ja, ud med ham. Jeg kan ikke kontrollere mine spasmer, okay? Nej! Vågn op. Det er mig og Anders, vi begynder så. Anders, du har fat i mig igen. Ja, men det kan jeg. Jeg ved ikke, Nej, hvorfor tager han? Hvorfor tager han? han er så tyk, Reiner. Det er svært at få ham ud. Og vi alle sammen er i live, mand. Kom nu. Hvem er det, der bliver med at slå mig? Kom nu op, din lortekat. Ja, jeg slikker, vi ses. Nej, Anders! Nej! Hvad er det? Nej, en had. I slip på mig, Oliver. Hvad er det, du laver, Reiner? Nej. Op og tage ham. Vi skal op og have ham. Kom så. Shit. Oh my god, så var der bare en fisk i hovedet, mand. Det var en god militæret fisk, Jeg elsker så, at de bare flyver rundt deroppe Shit, på, mand. mand. Det ser sjovt ud. Skal vi holde hånden, eller hvad? Det du vil? Okay. Hvordan smider jeg? Nå. Jeg skal passe på at lave alle de der flyvehop der. Nej, Kom nu. Ja. Oh my god. Vågn op. Det er ikke fair. Nej, hallo. Hvad er det her for noget? Det er mig. Nej. En jøde. Nå, jamen, jeg kigger bare på, hvad I laver. Det er sgu meget godt, Gunnar. Nej, hvad sker der? Smid mod! Nej, jeg slår mig selv ud. Det er Oliver. Nej. En jøde. En jøde. Hold nu. Jamen, hvorfor? Kom nu. Smid nu ud! Ja, han dør nu. Se. Ja. Hvorfor er det? Du skal stoppe mig Nej, Gunk, han er fandme tilbage. Sådan der, ud med dig igen. Kan du? Ud med dig. Ja, vi ses på grillen. Ja, sådan der, gutter, Det er bare sådan der. åndssvagt. Det er slet ikke Let's fair. go in og high five, man. High five. Altså, mest kedelige våben til dato, Jeg er mand. død. Altså, det er bare iskolden. Altså, hvis man har det, der har man jo allerede Au, vundet. han er. Ellers tak, så. Hej, Anders! Ja. Tag den. Nej! Nej! Den andre vej. Oliver, gå nu væk. Dobbelt kill. Væk med. Kommer her, Gunk. Oliver, gå nu. Hvad mener du? Så faldt du selv ned. Hvad? Hvad er raketten? Ikke lad Donner få det lortevåben. Ikke lad Oliver få det lortevåben. Oliver, ikke skud. Jeg er død. Det er skok. Nej. Damn. Prøv at dropkick, og så dropkicker bare til døde, altså. Jeg prøver at ramme, men Reiner, gå væk. Ja. Hvordan er det, du laver headbutt, Indjøret? Jeg forstår det ikke. Hvordan dropper man våben? F som i drop. Nej, ikke lær ham det. Ikke lær ham det. Det er dig. Au! Get fisket. Nej. Hvem holder ved der?
Hvem holder ved der? Nå, det er en lille Nå, Noah. alle fire Hvad så, stadig Noah? lige. Hvad så, Noah? Hvad ved du nu? Reiner tilbage, Reiner tilbage! Så er det fandme mig. Kom her, Reiner! Kom her, Nej, vi Reiner! taber ikke den her. Hallo, Anders? Nej, så ligger han bare humper mig. Hvad fanden er det? Hvordan er det, du skubber mig ud sådan der? Jeg kan ikke, altså, Jeg vil lige snakke om, at Det er Anders. Oliver slog mig ud, uden der var nogen. Godt, Nå, det var gik vildt ikke med vilje. Ej, Vi Reiner er har så... 1 med 3. Easy. Nej! Hallo, lad mig... Nej! Jeg skal bare... Anders, Okay, nej, please, Seriøst? Jeg vil bare gerne herop. Så får jeg bare en højere lige i smasken. Ikke slå mig, jeg vil bare gerne herop. Okay. Men han er bare... Hallo! Jeg vil bare op snor. Nej! Oh my god, man. Vi vandt 2 runder i streg, og så tabte vi bare alt. Altså. Jamen, jeg ved, altså, det hele gik bare ned ad bakke, mand. Altså, Ej. det var da Oliver fandt ud af. fordi I så Island. videoen, mand. Noah er en virkelig taber. dårlig taber. De taber. Folkens, Noah er en De virkelig dårlige dårlig taber. taber. Han kan slet ikke holde til at tabe. Vi Nisse, er bare nisse, bedre. nisse, nisse.